Nøj, det var da godt nok bare overhovedet heller ikke tæt på, vel? Nej. Rebel I be one day on that track with gunplay. Outcast my whole life, so I decide to spit like Andre. Hej og velkommen til den her video. I dag er jeg sammen med Magnus igen. Hvad så? Fuck you, motherfucker! Ja, og så har vi også en trådsmad om baggrunden. I dag skal vi lave fodbold challenge, og vi starter med crossfit challenge. Vi har 3 challenges, og den der får fast point i dem alle sammen bliver skudt med en soft. Okay. Første skud fra mig. Ikke ramt. Mit andet skud med. Magnus ramte ikke. Så er det mig til at tage 3 skud. Mit første sekund skud. Panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers. Nikolajs første skud. Ja. Der er pres på dig, dreng. Rammer han slet ikke overhovedet langt væk fra målet. Er det skud på hver konkurrence? Nej. Ej, seriøst! Jeg fik så 1 point i den her runde. Så det vil sige... sige 1-0-0 til mig. Nu rykker vi lige kameraet lidt, og så vender vi tilbage. Nu skal vi til at skyde call-out penalties. Magnus starter i mål, og hvis du ikke ved, hvad call-out penalties går ud på, så er det, at man deler mål op i 5 kasser-agtigt. Så man har højre op, højre nede, i midten, venstre op og venstre nede. Og man skal så sige, hvor. Og man skal så gå hen og sige her bagved, eller bag til kameraet og til ham, der står bagved, hvor man vil skyde. Og man skal score. Og man skal score, før pointet tæller. Og hvis den, der så scorer flest gange, får 1 point mere i den samlede stilling. Så hvis jeg vinder, så fører jeg med 2. Jeg starter. Du starter din video. Jeg starter. Højre nede. Venstre nede. Nå! Jeg siger. Højre nede. Højre nede. Ja, tæller den ikke. Jo, men det var du reddet, Andreas. Venstre oppe. Nej. Ram stolt. Venstre oppe. Højre oppe. Mardik! Venstre oppe. Ej, den tæller ikke. Venstre nede. Midten. Altså højre eller venstre? Venstre nede. Midt i. Tæl den. Højre nede. Højre oppe. Højre oppe. Nej, venstre oppe. Venstre. Tæller den? Den ramte ham jo på her. Og så får den herover, så den tæller. Venstre oppe. Det var venstre op, ikke? Midten. Jeg tror, det var. Nej. Men så skal mig og Magnus i sudden death. Og det er Nikolaj, der står på mål. Og det er bare en almindelig straffe. Så først er til at score, og den anden skal brænde før. Okay, jeg starter. Og Magnus starter.
fuck. Det sidste challenge, det er bare helt almindelig straffe. Så vi har hver 5 skud. Så først tager jeg mine 5 skud, så tager Nikolaj hans 5 skud, og så tager Magnus hans 5 skud. Så ser vi, hvem der scorer flest. Så er det... Husk, hvis I ikke allerede har, så like hans videoer og subscribe til hans channel. Jeg aner ikke, hvorfor I vil se det her, hvis I ikke har subscribet. Men like alle hans videoer. Ja, mand. Totalt aflæst. Nummer 2 her. And he scored! Jeg har scoret på Det er 2 ud af 3. tredje skud, og du har scoret på. Nå ja. 2 ud af 3, og han skal til 4 skud nu. Yes. Bum, så kører vi. Han misser. Ikke. Ja, han misser. Ja! Og det var rigtig dejligt, det der. Eller vi kører. Så får du vist ret. Ja, det er 1 mål. Ja! Han er rigtig meget sikret. Han har Det var scoret hans. Lige meget hvad. 3. Du scorede 2. Nu går jeg. Yes! Nico! Den har Nikolaj. Får du en hånder? Ja! Sådan! Det kan være lækkert, Nico. Sådan, Nico! Vi laver en ekstra runde. Ja. Okay, vi har så fundet ud af, at det er mig, der vandt, fordi Fordi jeg er fucking god til at stå på mål, mand! Fordi Nikolaj er så god til at stå på mål. Så nu tager vi en ekstra runde om for at se, hvem af de der 2 der skal have et par skud i numsen. Jeg synes stadigvæk, det er Ude der. Det bliver et straffe. 3 skud. Den, der scorer færrest, ja, han får en i numsen. Kom nu, Annie. Nej! Yes! Kom! Ej, det var det er fandme også dårligt, det der. Hold din kæft. Får du blowjob? Okay. Nej. Kom nu, Andreas. Kom nu, Andreas. Kom nu, Andreas! Nej, ja! Andreas. Nej. Jeg skal score for at kunne stå lige med Nico nu. Det er pinligt, hva'? Hvad? Det er pinligt. Magnus. Det er fandme din lortesko, mand. Magnus. Inden på målet. Spiller røven til. Det gør sundt. Den ramte jeg så også perfekt, den der. Må jeg se? Den her, den går ud til jer. De får begge 2 et skud. Hvis I skyder et mere skud, så må jeg skyde jer fra 5 meters afstand. Hvor mange skud får vi? 1. Shit. Nå, men Magnus han blev skudt i røven. Skal vi se, hvad der sker, hvis man skyder igennem din hat? Fuck, du er syg hoved. Giv mig den Skal vi der. se, hvad der sker, hvis Nej. man skyder igennem din hat? Nej, her, giv mig den, Nico. Vi ses næste video. Hej.